gode Counter-Strike-spillere. Ja, Men altså, de skyder jo godt. Altså, det er jo ikke sådan noget, hvor man kan godt mærke, når det er sådan noget, hvor de bare løber ind, og man bare flyver og sådan noget. De er jo gode, de her. Ja, nogle af dem er i hvert fald ret hårde. Shadow Slicer og Deathblade. Ja. De er sådan lidt, altså der kommer moments, hvor jeg føler, de er lidt sus-agtige, men I guess de er bare gode. Jeg ved ikke, altså jeg har ikke fået sådan en sus-vibe. Det har jeg heller ikke helt, det er bare sådan... Bare, det er jo ikke, de er 7 og 8. Og han har både med, de popper med der. Jeg prøver, at man kan tage langt. Ja, jeg går B. Last med. Ace.